Hej, jeg hedder Jens Banke. Jeg er bygningskonstruktørstuderende på Erhvervsakademiet Lillebælt i Odense. Og jeg vil kort fortælle om, hvorfor vi har faget byggeriets planlægning og styring. En bygningskonstruktørs stærkeste kompetence er planlægning og styring i byggeriet. Fra idéoplæg til drift og vedligehold i hele bygningens levetid, der forventes det, at en bygningskonstruktør kan danne sig et overblik og udarbejde det fornødne materiale, som f.eks. tegningsmateriale, kontrakter, tidsplaner, drift og vedligeholdsdokumenter. Det er derfor meget vigtigt, at undervisningen tilrettelægges, så man gennemgår alle byggeriets faser, og man opnår kendskab og forståelse for den danske bygningslovgivning. En bygningskonstruktør skal kunne bestride et job enten som projekterende eller udførende, og eventuelt kunne skifte side gennem karrieren. Det medfører, at bygningskonstruktøren skal have kendskab og uddannelse til forholdene med både den projekterende og udførende. Her der tænkes blandt andet på, hvordan udbuddet det afvikles. Vi lærer at implementere og udvikle kvalitetssikringsprocesser, for derved at forbedre kvaliteten af det færdige byggeri. Gennem planlægning, processer, optimering og samarbejde, der ønskes det fra statens side, at bygningskonstruktøren kan være med til at mindske de fejl og mangler, der hvert år koster det offentlige 12,4 milliarder kroner udbedre. Byggebranchen er i konstant udvikling. Det er derfor vigtigt hele tiden at udvikle undervisningen i planlægning og styring. Da der hele tiden optimeres på processer og bygningslovgivningen konstant ændres for at imødekomme et mere bæredygtigt byggeri. De tiltag, der blandt andet tilbydes på bygningskonstruktøruddannelsen i Odense, er uddannelse i planlægningsprogrammet VICO-OPS. Et program, der videreudvikler byggeimplementeringen og gør det muligt at planlægge efter en 3D-model.